sidde fast, mand. Kom ud fra røven. Jeg kan sagtens gøre sådan der, men jeg kan ikke ramme med sådan noget. Sådan lige... Der, ikke? Åh! Det er fordi, den sad der, ikke? Se, det er fordi, den sad der. Og jeg fik 2 spørgsmål der. Standard. Åh. Fordi du fyrer den på at kigge. Du er også bare ordentligt tæt på, når du slipper den. Jeg gjorde det. Du er sådan noget. Hallo mand, vi har film på, at du ikke har gjort det. Så har jeg gjort det. Program endelig i hovedet. Ja. Ja, op på billedet. Op på billedet, op på billedet, sgu da. Nå. Åh. Det var klasse, mand. Åh. Du så ondt dumme for det der billede, Anna. Hvad sker Det er der? fucking grimt, mand. Sker der Jeg ramte den en? godt i hovedet. Duk. Jeg er fucking god med break. Det er en dum. Hvorfor? Hvad? Jeg er god med break, men ingenting. Jeg skal lige være taget mine tænder. Jeg skal have taget mine tænder på. Hvorfor? Lad være. På rigtigt. Og skal du sætte falsk i? Hvad? Så skal du sætte falsk i. Får du nye tænder? Nej, ikke mine tænder. Jeg har 4 ekstra for meget tænder. 4 ekstra. Eller nej, jeg har rigtig tænder, men der er for lidt plads i min mund. Jamen, de skal da ikke have røget alle tænder med ret. Hvad starter? Jeg har ikke så sådan her. Og jeg har fået en trøje. Fuck dig, mand! Du må også have det. Åh. Og jeg har synes, Hvor er det en? Hvad? Det er Anne Rauben Andersen. Rauben. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Rejsarte eller sådan noget. Ja. Ricardo, mand. Udtal det rigtigt? Ja. Rejsarte? Start. Rejsarte? Start. Rejsarte? Wasabi, mand. Rejsarte. Wasabi. Ved ikke, hvad wasabi er? Anne Retardo. Ej, du ved, Hvad er fucking kære? Ved du, hvad wasabi Hvad hedder du mere? Anne Retardo Margrethe Andersen. er? Jeg var også ude i morges. Du var så på stranden. Ja, der var jeg også i. Der var han bo i Gyden. Au! Der var ved at få mit pikkold. Nej, jeg skulle ikke bukke dig ned for hat. Det er roligt, det der flæk. Det er sjovt, Charlie. Bibi. Det er så sejt, den der. One, par, 2. Så over vores ende står. Anne. Er du sikker på, at du ikke blev født blondine? Din hjælp, mand. Fordi jeg svær, jeg er ordentlig meget blondine for tiden. Hvorfor skulle du gøre det sådan der? Jeg havde den farve. Det så lidt stilet ud egentlig. Ja. Hvad er det her? Det er en sæbe. Hvad er det? Det er sådan noget, der er til tøj. Det kan jeg. Ad. Giv mig den, giv mig den. Ad. Giv mig den anden. Jeg vil tælle sammen. Hallo, eller? Bolle være spil klog. Lad os lige få en øl, Anne. Lad os lige få en øl. Altså, de der kings er dårligt. Du er ikke engang hot. Prøv at se. Kammer står så rammer alt muligt. Lad os lige se dit hår, Hansen. Og der skal jeg have det hår, mand. Gå væk, hvor er det fint luder, mand. Skal du høre den? Skal du høre den? Gå væk, gå væk. Nej, det er faktisk. Er det ikke sådan en hakker, man sådan kød? Det her.